Den jordmor, jeg var i praktik hos dengang, hun sagde altid, at fødsler er som omvendte trafikulykker. Der er blod, der er råben, der er skrigen, men når øjen har lagt sig, så er man et menneske mere, end da man begyndte. Første gang var en tvangsfjernelse, og nu er det en frivillig bortadoption. Det er 1000 år. Vi er landets bedste afdeling, og det synes jeg, vi skal holde fast i. Hun virker rimelig kvæstet. Hvorfor er det ikke til, at hun er smattelænd? Altså, de har ønsket sig en natpart. Det er mærkeligt. Det er altid dine patienter, der ønsker det. Hvad er det nu bare? Der er kommet et brev fra patientklagen. Dig, der bliver klædet om mig. Eller, vi ses ikke engang på vores. Så jeg skal have et barn? Der er i hvert fald et barn her, der skal have en mor. Hvorfor stoler du ikke på mig? Det gør jeg altså ikke til jordmor. Jeg bliver jordmor uanset hvad, så det er op til dig, om jeg får lært det, jeg skal have de sidste måneder. Det kan godt være, at jeg har ansvaret for din uddannelse, men de fødende kommer altså først. Og så vil jeg være der, når man klarer at bo her. Jeg kan prøve at gå i stop. Jeg gør. Hun var lige ved at dø. Nej, vent lige lidt. Vi er nødt til at sikre, at det ikke sker igen. Så du har jo ikke været forkert, vel? Jakob er min ven. Okay. Til gengæld er jordmøderne væk og ned med flad. Kom ind, de får deres barn. De tager hjem igen. Hvor svært kan det være? For hvis jeg bliver her mere, så går jeg ned. Altså, jeg tror bare, at I vil have sagt farvel til ham. Men Jacob, du har reddet tre liv i dag. Jeg mistede to. Så skal jeg nok blive den bedste mand i år, må nogensinde. Det er jo ikke, fordi der er så mange at sammenligne med.